Det kan være lidt roligt Steinway. Det kunne han, og så fik vi starten med stedet her. Og det er med nummer 4, Intensity, der gik til føring. 2, Sønder var godt den nærmeste. 5, Spicy Mix og Pen med sammen med nummer 3, Istan, og ude bane nummer 6, Steinway. 2, Sønder var godt indvendig for nummer 4, Intensity. Så følger nummer 5, Spicy Mix, 3, Istan og 6, Steinway. Og tempoet vel ikke så voldsomt her. Med 2, Sønder var godt, og 4, Intensity som de første. Så har vi 5 Spicy Mix lidt ude i banen, indvendigt for den nummer 3 Istan, og afslutter gør nummer 6 Steinway. 4 Intensity ser ud til at søge lidt ude i banen, hvor også nummer 5 Spicy Mix går ud. 2 Sønder var godt stadigvæk lidt nede i banen, har udvendigt for os og fået nummer 3 Istan, og har udvendigt igen nummer 6 Steinway. Men de er pænt samlet, de 5 300'er her i Guinness Trial, hvor de kommer rundt svinget. Og så er det nummer 4 Intensity, der endnu en gang skruer lidt op for farten sammen med 5 Spicy Mix. 6 Steinway godt gående ude i banen. 3 Istan kommer mellem heste, og 2 Sønder var godt der fortsat. Hvem skal vinde? Guinness Trial, Aikivet. 5 heste med chance ned mod stregen, og de er faktisk næsten side om side. Vi tager dem indenfra. Sønder var godt, har vi godt gående ind i banen. Så har vi nummer 4 Intensity. Så har vi det 3 Istan, der er gået frem. 5 Spicy Mix prøver at hænge på helt ude i banen. Nummer 6 Steinway. Men nu kommer nummer 3 Istan. Det er 3 Istan, der i dag gør sin første start på dansk grund, og den ser ud til at gøre det med mere smag. 3 Istan blev bedt om farten nu, og så svarer den fint. Og 3 Istan, den ser ud til at have fuld kontrol her ned mod stregen. 3 Istan, den vinder ganske let. Fint sæst. Gør det for nummer 5. En spice.